Keyboard Pro. Fordele for offentlige institutioner. Når en af dine medarbejdere lærer at betjene tastaturet blindt og fejlfrit med Keyboard Pro, vil han eller hun kunne spare mere end 3-5 gange den tid, som vedkommende normalt benytter foran tastaturet. At lære professionel tastaturbetjening tager mellem 8-16 timer. Din medarbejder kan benytte Keyboard Pro for hvilken som helst PC eller Mac, så længe der blot er en internetforbindelse. Keyboard Pro kommer løbende med gode råd og vejledning til, hvordan din medarbejder opnår en bedre arbejdsstilling foran tastaturet. Ved at lære korrekt tastaturergonomi vil din medarbejder reducere sygedage og typiske symptomer som hovedpine, ondt i håndled, nakkesmerter og madmager. Keyboard Pro On Demand portal er blot en af de måder, du kan styre brugeradgang. Ved hjælp af en 4-cifret PIN-kode kan du med det samme selv oprette kursusadgangen til dine brugere. Du kan også vælge at benytte Wave eller Unilogin, således at du slet ikke behøver at oprette dine brugere i forbindelse med Keyboard Pro. Uanset hvilken login-løsning du vælger, kan du tilknytte din egen brugerundersøgelse, så du kan måle tilfredsheden med Keyboard Pro blandt dine medarbejdere. Ingen administration er nødvendig med Keyboard Pro, som er 100% internetbaseret. Det vil sige, at du slipper for at installere, opdatere og supportere Keyboard Pro. Her er en kort oversigt over nogle af de pressemeddelelser og awards, Keyboard Pro har modtaget. Besøg os på www.keyboardpro.dk for yderligere information samt bestilling.